åben lørdag på Sportfestival. Hvordan var det? Det var helt fantastisk. Vi var meget overrasket egentlig over fremmødet af mennesker. Jeg havde forestillet mig, at tømmermændene ville holde mange væk, men altså, det var der også sådan, da vi gik på, så var der ingen, og så gik der lige et nummer, så var der virkelig mange, og overrasket, og det var virkelig fedt. Altså, det var en fornøjelse at spille. Folk var meget sådan positivt mod for os musik. Hvordan synes du så, at publikum tog imod altså jeres musik? Det er jo lidt, det er ikke det, folk måske er vant til at høre. Hvordan tog de imod det? Jamen, er enormt godt. Altså, det er, som du selv siger, det er jo ikke... måske ikke lige sådan inde i det normale spot-program, men altså, det er jo det, vi mener, at vi også kan noget, som andre ikke kan, at underholde os og spille noget godt musik, og det synes jeg, det er bevist, at folk de ligesom blev og med til det. Det var fedt. Det er jo også en branchefestival. Jeg lagde mærke til, at du snakker engelsk til publikum. Hvor meget bevidst er I om, eller hvor bevidst er I over, at der er branchefolk fra udlandet? Jamen ret bevidst, altså vi fik akkrediteringslisten herfra og gik i gang for en måneds tid siden med at sende en masse CD'er ud og sende en masse presse ud og virkelig gøre opmærksom på os selv og sørge for, og der kom nogle, og det resulterede også i, at der var en masse i dag, som syntes, at det var fedt og fik en CD og fik en snak og en sludder, og vi har nogle samtaler her bagefter som med nogen, der vil arrangere hvis der arrangerer en turné måske, det ved jeg ikke, nu får vi at se, men i hvert fald nogen, der vil lave noget mere, så det er jo enormt interessant.